Går din sommerferie til Skagen, Vesterhavet eller Frankrig, så er du ikke den eneste, der skal den vej. Skolernes sommerferie begynder i dag, og allerede i eftermiddag triller rigtig mange familier med tætpakkede biler afsted på årets kør-selv-sommerferie. Har risikoen for kø størst uge 26 fredag kl. 14, 18 lørdag kl. 10, 16 søndag kl. 11, 16 uge 27, 32 lørdag kl. 10, 16 søndag kl. 11, 16 Tyskland fredag kl. 13.20 lørdag kl. 11, 18 søndag kl. 14, 20 i weekenderne uge 28, 31 er trafikken værst. Kilde, Vejdirektoratet og FDM læs også. Overlæssede campingvogne er til stor fare for ferietrafikken. Ferietrafikken er værst hen over den kommende weekend, og i Danmark er det især motorvejen mellem Jylland og Sjælland, der bliver belastet indtil skolernes sommerferie slutter i uge 32, fortæller Agi Thorarinsson, der er vagthavende ved Vejdirektoratets trafikcenter. Især på den vestlige del af den fynske motorvej og fra Kolding mod Tyskland, men også på Køge Bugt motorvejen og Vestmotorvejen, især over Store Bælt. Allerede i dag forventer vi risiko for tæt trafik og mindre kødannelser mellem klokken 14 og 18, siger han. Læs også, vi bliver vredere og vredere i trafikken resten af sommerferien af lørdag og søndag de store rejsedage. Især lørdag skal man forsøge at undgå at køre mellem kl. 10-16, hvis man ikke vil risikere at sidde i kø på de store danske veje. Søndag er der mange biler mellem 11 og 16. Så vi anbefaler, at man orienterer sig om trafikken, kører uden for de belastede tidsrum og afsætter ekstra tid til rejsen, siger Agi Thorarinsson. I takt med at sommeren skrider frem, vil den almindelige myldretrafik falde, mens også vestkysten, ruten til Sjællands Odde og vejen over grænsen til Tyskland vil have flere bilister end sædvanligt. Går sommerferien sydpå? I mange danske biler peger GPS'en sydpå, når badeshorts og solcreme er pakket i bagagerummet. Og selvom motorvejen ned gennem Tyskland er bredere, er der også stor risiko for at ende i kø her. Her er trafikken ifølge FDM værst fredag mellem kl. 13.20, lørdag kl. 11.18 og søndag kl. 14.20. Læs også, til listen her er trafikken langsomst i myldretiden. Karsten Melandlen, der er testkører for FDM's magasin Motor, anbefaler derfor, at man bevæger sig ud på den tyske autobahn tirsdag, onsdag og i nattetimerne, hvor det tyske motorvejsnetværk er mindst belastet. Primært er trafikken værst omkring de store byer. Men der er også rigtig meget vejarbejde mellem den danske grænse og Hamborg, så her vil danskere også opleve tæt trafik over sommeren. Man vil også opleve tæt trafik ved grænsen mod Østrig, lige syd for München på vej mod Brennerpasset og Italien, hvor mange holder sommerferie, siger han. Læs også, sygehus sender sms'er i massevis, giv os blod. Inden du tager på ferie derudover foreslår Karsten Melandlems, at man lægger en køreplan, så man undgår at ramme for eksempel Hamborg, Berlin eller Hannover, når folk møder på arbejdet, eller det er fyreaften.